Godmorgen, Valpe. Har I sovet godt? Hvad? Har I sovet godt? Hvor er I dejlige. Det er godt. Nu kommer børnene snart ud, så kan vi lige lege lidt. Ja, nu kommer de og leger med jer. Det var godt. Åh, I er bare så fine. Er det halen? Det er bare sådan, ja, det er sådan, de spørger. Mor, kommer du? Er der mad nu? Jeg ser, den lover med halen, Rose. Hvad? Det er det hyggeligt. Ja. Jamen, de er blevet så gode nu. Nu kan de sådan se, og nu kan de gå en lille smule rundt. Og den der, den har lige øvet med at være på ryggen, ja. Jeg tror, har du øvet dem alle sammen? Du har slet ikke øvet, den er bare god. Det er nok Emily og Ella, der har øvet den så. Ja. De klarer det godt. Så de putter sig under dine ben. Det er nogle små kæle for dig, hva'? Nå, han putter. Jamen, du vil gerne kigge til Francis Valpe også, ikke? Nej, ikke det. Jeg skal 100% lære dem. Ja, du skal også træne med dem. Ja. Men de skal lige have åbne øjnene, siger de. Og de siger, det har de i dag, så er det først nu, vi kan begynde med det, ikke? De har det. Den kat, den har det meget godt. Er det godt, så burde de snart ikke komme indenfor? Ja, der går lige lidt tid endnu, for det er også lidt koldt, for at de kan komme ud og se. I et par uger endnu. Ja. Lidt endnu, så ligger de bare og hygger nyer, ikke også? Ja. De skal lige lære at gå på benene og finde vej. De er ved at være rimelig gode til at gå fra tæppet af, og så ud af tis over på pappet og gå helt over og finde vand. Ja. Og I er ude i hobbyrummet nu, ikke også? Fordi der er plads til, at I rigtig kan løbe. Ja. I hobbyrummet. Nå, herinde. Leger I lidt sammen? Ja. Jeg tænkte, at han løser først. Ja, så kommer mor lige. Hun er så glad og rar. Ja, hun mister. Hun gør næsten ingenting, nej. Hun er bare lige sige, alle havde det godt. Så sætter jeg mig lige over hos Maria og hygger. Det er godt. Ja. Så er de ved at putte sig og vil sove. De her søde små nusser. Ja. Tak fordi I kiggede med. Vi ses. Hej hej. Du vink. Godt. Så er vi lige kommet på besøg ude ved Frans. Fine små valpe. Fransi. Jeg kalder hende mest Frans herhjemme. Og sådan er det, når børnene får lov til at være med til at vælge navne. Så det er jo også spændende, hvad I finder på. Med lys på. Ja. Du gaber. I er så fine her. Ja. Så fine her. Ja. Og som Lady sagde, så er de lige så småt ved at åbne øjnene nu. Ja, og når man har åbne øjnene, så må børnene have hjemme holde det. Og det glæder de så bare så meget til. Lige kom her. Skal de lige se, hvordan I kan bevæge jer. Ja. Som I kan se, så er de bare så små, så de sådan krybekravler. De kan ikke helt løfte kroppen op fra jorden nu. Så de kurer på maven og trækker sig lidt frem. Ja, I er så fine. Ja. Så røg jeg stærmer. Og dagen går bare med at sove og spise. Ikke også?
Og når I har sovet, så spiser I lidt mere igen, så der er ikke meget. Der er ikke meget larm af jer lige nu. Nej. Lige gang imellem, når mor kommer, så kan det godt være lidt snak og pion, fordi hvor er min mælk, og kommer mor ikke? Ja. Så fine. Det er I bare. Og I kan se med fine krøller. Og med lidt mindre krøller. Ja, så er I altså lidt forskellige slags pels lige nu. Men ikke skift. Så fint du er. Det var godt. Ja. Prøv lige at se. Han løfter maven på jorden. Ja, det var godt. Ja, det var flot. Ja. Og lige nu så er de bare på et tæppe, men når de sådan begynder at bevæge sig lidt bedre rundt, så deler vi tæppet op, så der er vis i den ene halvdel, så de kan øve sig i at få tisset. Og på aviserne og holde sig tørre på tæppet. Så vi øver renhedstræning meget tidligt, men de skal lige kunne kigge først og gå lidt, så de kan orientere sig om, hvor de er henne. Ja, der går lige en uges tid mere, så kan I klare det. Ja, tak fordi I kiggede med. Vi ses lige om lidt. Hej hej.